Ja, de har brugt den. Prøv lige at se, hvor mærkelig den her er. Se, hvad? Prøv at se, hvor mærkelig den her er. De er nogle store kanoner. Ej, den her ligner, om det UK har brugt. Tank. Den er også kæmpe. Bare kom. Der er anden etage. Ja, den er lille. Med skuddet er stor. Det er også motorcykler. De der må være stærke. Ja, nu ved vi. Man ved godt, det er dansk. Ja, de her er danske. Kom så. Den er i hvert fald også dansk. Det er kun tyske og danske. Måske også USA. Laserguided. Laserguided. Nå ja, det er sådan nogle med slags. Det er raketter, som der kan eksplodere. Nej, kom. Og til de kan. Ja, der er motorcykel. Det gør vi lige bagefter. Det er kamera. Se, der er en raketlauncher der. Og tilhøj. Den der må være stærk lige der. Det må være her, hvor de sidder, og så sætter de skud derind med sådan en. Nej, det må vi ikke. Ja, jeg har set den. Den er kæmpe. Den her er også stor. Ja.